Detlefs Evan er navnet på en spændende ny autocamper fra den tyske fabrik, der bygger både campingvogne og autocampere, og har gjort det i mere end 80 år. Nu serieproduceres den særdeles spændende og nydesignede kompakte autocamper, der imødekommer den moderne og meget mobile familie. Designstudiet, som Evan udspringer af, lykkedes så godt, at Detlefs vandt European Innovation Award 2012. Den smarte autocamper er spækket med kreativitet og nytænkning i forhold til det, der findes blandt autocamper i dag. Al sikkerhed er nærmest som en selvfølge på plads, og bilen har både ESP og ASR, præcis som man kender fra almindelige personbiler. Hele konstruktionen er meget solid og har GFK-tag, så risikoen for haglskader er minimal. Der er også store panoramavinduer, så man får hele naturoplevelsen med, når man kører på ferie. For med en autocamper er man meget på farten, og holder ofte i det fri, uden adgang til f.eks. strøm. Det kan man gøre hele året, for Webasto dieselvarmeren leverer komfortabel varme, uanset hvor koldt det er udenfor. Den nye Detlefs Evan fås i tre forskellige indretninger, Active, Sport og Performance, og vil også kunne bruges som bil nummer 2, da den ikke måler mere end 565 cm i længden og 215 cm i bredden. Den er med andre ord ikke meget større end en personbil. I førerhuset er der også tænkt i komfort, for man er meget på farten i en autocamper, så man skal sidde godt, når man kører. Det gør man også, for de to stole i førerkabinen er ergonomisk drejbare pilotstole. Evan er lille, men går ikke på kompromis med funktionalitet og komfort. Denne autocamper er meget mobil og kan komme frem overalt, samtidig med, at man har alt det, man skal bruge på ferien. Find nærmeste forhandler på www.detlefs.dk.